Vi skal prøve at se på, hvordan man kan bruge Gauss-elimination til at løse et ligningssystem på følgende form. Først lægger vi mærke til, at det ligner et ligningssystem. Det vil sige, at vi kan skrive det på udvidet matrixform. Og det ser sådan her ud. Og i udvidet matrixform, der samler vi alle koefficienterne fra ligningssystemet. Og skriver også de konstanterne op fra højre siden. Og det giver så hver eneste række i matricen. Sådan. Og hvis der ikke er nogen konstant, der bliver ganget på y, så svarer det til, at der er et tal, der er ganget på. Så på den måde kan jeg få opskrevet følgende udvidede matrixform af ligningssystemet. Og ideen er, at det er en lidt mere kompakt notation for ligningssystemet. Og det gør, at vi skal skrive lidt mindre, når vi skal til at løse det. Og det næste, vi så skal gøre, det er, at vi skal løse ligningssystemet ved hjælp af Gauss-elimination. Og ideen eller målet med Gauss-elimination er egentlig at få ligningssystemet til at stå på den her form til sidst. Hvor vi har en masse 0 og 1 taller i de første 3 gange 3 felter. Og så har vi nogle konstanter, der står her tilbage. Og konstanterne står tilbage. Det svarer så til løsningerne af ligningssystemet. Hvor x skal være lige med det, der står på a's plads. Y skal være lige med det, der står på b's plads. Og z skal være lige med det, der står på c's plads. Men lad os prøve at se, hvordan vi gør det. Og ideen er, at man tager hver kolonne for sig. For eksempel den første her. Og så sørger man for, at der kommer til at stå et ettal på den rigtige plads heroppe. Bagefter bruger man så det her ettal til at slippe af med ting, der ikke er 0 nedenunder. Så lad os prøve at se, om vi kan slippe af med det første ettal heroppe. Eller få skaffet et ettal på den her plads. Det kan vi gøre ved at bytte række 1 med række 2. Og så skriver jeg den bare op. Så det giver 1, 2, minus 1 og 1. Og så har vi 3, 2, 1, 0 og 2, 1, 3 og 2. Og det er bare værdierne fra de tre rækker heroppe, hvor jeg har byttet om på de to første. Så nu har jeg det et tal på den første plads, jeg gerne vil have her. Det næste, jeg så kan gøre, det er, at jeg kan sige, jeg vil gerne se på række 2, minus, og så skal jeg sørge for, at der kommer til at stå 0 hernede. Og det kan jeg gøre ved at sige 3 gange række 1. Og den værdi vil jeg så gerne gemme i række 2. Så hvis vi lige starter med at skrive række 1 op, så har vi det her. Så her række 2, så starter vi med 3-tal, og så minus 3 gange 1, det giver 0. Det var derfor, vi gange med præcis minus 3 her. Næste plads, der er 2. Minus 3 gange 2, så får vi minus 4. Så vil 1 minus 3 gange minus 1, det giver 4. Og så har vi 0 minus 3 gange 1, så vi får minus 3 her. Og vi kan gøre noget tilsvarende for række 3. Og så bare siger minus 2 gange række 1. Og gemmer værdien i række 3. Så, nu kommer der lige et spørgsmål til jer. Prøv at indskrive, hvilke værdier der skal stå hernede i række 3. I de her fire felter. Godt, det får jeg lige et øjeblik til. Nu vil jeg vise, hvordan jeg selv finder ud af det. Vi starter med at tage værdien her i række 3. Det er et total, og så skal vi sige minus 2 gange række 1. Så der får vi et 0. Så har vi den her værdi. Der er et ettal minus 2 gange værdien i række 1. Så 1 minus 2 gange 4, eller minus 2 gange 2, det giver minus 3. Så har vi et tretal her. Vi siger minus 2 gange minus 1,
det bliver til et femtal. Og den sidste heroppe, der har vi et total, og så siger vi minus 2 gange 1, så det giver 0. Så er vi i hvert fald godt på vej med at få løst vores ligningssystem. Nu matcher den første kolonne nemlig det, vi gerne vil have. Så må jeg se, om vi kan få gjort noget ved de næste par kolonner, så den kommer til at se rigtig ud. Og hvad kan vi gøre der? Jo. Jeg prøver at tage række 2. Og så siger jeg minus række 2. Jeg må gange med en konstant på alle værdierne. Og det giver mig så i række 2. Så får jeg 2. Eller 1, 2. Minus 1 og 1 fra den første række. Jeg får 0. Jeg får 4. Minus 4 og 3. Der var ikke noget minus på den. Så er jeg stadigvæk 0. Minus 3. 5 og 0. Og så lægger jeg række 2 plus række 3 sammen og gemmer i række 2. Ulempen ved det her, det er, at jeg gør sådan en masse små skridt, så jeg får lov til at skrive tingene mange gange, men det gør det lidt lettere for jer at følge med i, hvad der sker. Her havde vi 0 plus 0, det giver 0. Så 4 plus minus 3, det giver et 1-tal. Og det var det, jeg var ude efter. Så har vi minus 4 plus 5, det giver et 1-tal. Og 3 plus 0, det giver 3. Så 0 minus 3, 5 og 0. Så vi begynder at nærme os. Nu har vi to 1-taller på plads, vi har nogle af nullerne på plads. Og nu skal vi se, om vi kan slippe af med de ting, der ikke er et i den her kolonne. Altså totallet hop vil vi gerne af med, vi vil gerne af med den her minus 3. Og vi har heldigvis et 1-tal her i række 2, vi kan bruge til at slippe af med den. Så nu kan vi sige række 1 minus 2 række 2. Det gemmer vi i række 1. Lad os prøve at se, hvad der sker her. 1 minus 2 gange 0, det er stadigvæk et 1-tal. Så 2 minus 2 gange 1, det giver 0. Så minus 1 minus 2 gange 1, det giver minus 3. Så 1 minus 2 gange 3, så ender vi med minus 5. Så det var den første række. Og den anden række, den bliver ved med at være den samme. Og så vil vi gerne sige række 3. Der vil vi gerne sige plus 3 gange række 2, og det gemmer vi i række 3. Så lad os se, hvad der sker der. 0 plus 3 gange 0, det giver stadigvæk 0. Minus 3 plus 3 gange 1, det giver 0. Så har vi 5 plus 3 gange 1, det giver 8. Så har vi 0 plus 3 gange 3, det giver 9. Sådan der. Nu er vi ved at se vejs ende på det her ligningssystem. Vi har stadigvæk lidt for meget til overs herovre, med at der er noget ikke nul heroppe, men vi er på vej. Det næste vi gør for at få skaffet os et 1-tal hernede, det er at vi siger række 3. Den deler vi med 8, og så gemmer vi resultatet i række 3. Den starter lige med at skrive op her. Og så har vi 9 ottendedele. Det var den sidste. Så kan vi bruge det her 1-tal til at slippe af med et tal, der står ovenover. Så nu siger vi række 2 minus række 3. Gemmer vi i række 2. Godt. Så lad os se, hvad der kommer ud af det. Vi har række 2. Vi har 0 minus 0. 1 minus 0, så det giver bare de her to nuller. Så har vi 1 minus 1, det giver også et 0. Undskyld, 1 minus 0, det giver et 1-tal. Så har vi et 1-tal her, minus 1-tal hernede, det giver 0. Så har vi 3 minus 9 ottendedele.
det skal jeg lige være sikker på, at jeg rammer rigtigt. 3, det er det samme som 24. 8. del minus 9. 8. del. Så er jeg på 15. 8. del. Sådan der. Og så mangler vi den sidste herovre. Der har vi noget med, at vi skal have lagt 3 til. Det bliver lige en anelse knuder her. Lad os håbe, det går. Vi siger, at vi tager række 1 og plusser 3 gange række 3 til og gemmer resultatet i række 1. Så 1 plus 3 gange 0, 1, 0 plus 3 gange 0, det er 0, minus 3 plus 3 gange 1, det giver også 0, og så har jeg minus 5 plus 3 gange den her størrelse, så vi har minus 5 plus 3 gange 9, 8. del. Så lad os lige få det på plads. Hvis vi tager det hele i 8. del, så er vi minus 40, 8. del plus 27, 8. del lige med minus 13, 8. del. Sådan. Og så er vi faktisk ved at være på plads med vores ligningssystem. Fordi nu kan vi tage ligningssystemet, der nu står på udvidet matrixform, og skrive det op som normal ligning, og det svarer så til x plus 0, y plus 0, z skal være lige med minus 13, 8. del. Vi har 0x plus y plus 0z, der så er lige med 15, 8. del. Og vi har 0x plus 0y plus z, der er lige med 9, 8. del. Så vi kan faktisk fjerne den her del af ligningerne, fordi det bare er nuller. Og så er vi nede på at have x lige med minus 13 8. del, y der lige med 15 8. del, og z der lige med 9 8. del. Og vi kan jo lige prøve at sætte det ind i et af de oprindelige ligninger og se, om vi rent faktisk har regnet rigtigt. Så nu kopierer jeg lige det her ned. Så må jeg se, om vi kan ramme. Og det tager lige et øjeblik, inden vi får den helt ned på plads, men nu er den ved at være der. Og så kan vi prøve at indsætte, lad os bare prøve at indsætte i den første. Så har vi 3 gange minus 13, 8. del, plus 2 gange 15, 8. del, plus 9, 8. del. Og det her skulle så være lige med 0. Men lad os prøve at regne ud. 3 gange minus 13, det er minus 39. Og da det hele 8. del, så samler det lige på en streg. Så har jeg plus 2 gange 15. Det bliver 30 plus 9. 8. del, det er lige med 0. Og det ser ud til at passe, fordi minus 39 plus 30, så er jeg på minus 9. Plus 9, så er jeg på 0. Delt med 8, det giver stadigvæk 0. Så det er en måde at løse det her ligningssystem med tre ligninger og tre ubekendte ved hjælp af Gauss-elimination.